Hvis du kun tager i Fleggaard og Kalle, når du skal over grænsen, så gør du det altså forkert. Så her får du lige en mini-grænseguide af en certified sønderjyde, der altså har boet i Sønderjylland over 20 år. Okay, så vi tager den lige i kronologisk rækkefølge og starter altså i Flensborg Galleri. Det er et shoppingcenter med en masse forskellige butikker, men highlightet for mig, det er nede i kælderen, hvor der nemlig er en food hall. Her kan du få virkelig lækker mad fra alle de forskellige verdenshjørner, og jeg smider lige nogle konkrete anbefalinger op på skærmen til dig her. Og grunden til, at vi altså starter ved Galleri, er fordi de har en P-kælder, og der ligger et P-hus lige ved siden af, så man er altid sikret parkering, og det er jo mega smart, hvis man gerne vil i gågaden bagefter. I gågaden er der selvfølgelig en masse forskellige butikker, men jeg tager altid i Samsung Markt og i DM. Men ellers så kan jeg anbefale de butikker, der står på skærmen her. Næste stop på turen, det er altså 2 af mine absolut yndlingsbutikker i Flensborg. Den første butik er Asia Mover Foods, som er et asiatisk supermarked, og de har bare mega mange spændende ting, og hver gang jeg kommer, har de fået nye spændende ting, så jeg elsker bare at kigge i den butik. Og den ligger mega tæt på Spot Discount, som er en butik, der sælger restpartier og varer med kort holdbarhedsdato, så du kan få tingene der åndssvagt billigt. Altså sidste gang jeg lavede en video om den her butik, der fik den over 700.000 visninger, så det taler vist lidt for sig selv. Sidste stop på turen er selvfølgelig Kalle, og så husk at gemme den her video til næste gang du skal over grænsen.